Hello, eller god aften. Det er i dag onsdag, den 17. juli. Jeg har faktisk kun styr på datoen, fordi jeg kan kigge hen på en kalender, jeg har. Det her med tid og datoer og navne, og jeg er vildt dårlig til at huske sådan noget, så jeg bliver nødt til at skrive det ned. Ja. For ellers husker jeg det ikke. Ja, det er sådan en af mine mange udfordringer. Så, men ja, velkommen til, og det her det er min allerførste video, og jeg er ikke vant til sådan noget her. Så jeg må lige bære lidt over med mig, og jeg kan heller ikke rigtig sådan finde ud af, hvor lang tid mine videoer skal vare. Nu har jeg lidt svært ved selv at holde en koncentration længere tid ad gangen, så jeg tænker, at det bare skal være nogle korte videoer, hvor jeg sådan lige sådan fortæller lidt kort om mig her, tænker jeg, til en start. Min første video, og så kan der jo komme nogle forskellige emner op, og så kan det jo godt være, at nogle af videoerne bliver lidt længere, men følg gerne med, og del det med dem, du tænker, der kan have brug for det. For jeg kan godt mærke, at det påvirker mig lidt det her, fordi jeg føler virkelig, at det har været svært, og det har taget mig rigtig lang tid at nå til det her sted lige nu, hvor jeg faktisk er modig nok til at ligesom at udlevere mig selv 100%. Fordi at det ligger ikke til mig at vise, at jeg også godt kan være svag. Og ja, svær også, altså i virkeligheden. Ja. Jeg hedder Maja, og jeg er 29, og jeg er født og opvokset og stadig bosiddende i Næstved på Sydsjælland. Det ligger en time syd for København på Sjælland, eller Djævleøen, om man vil, hvis man kommer fra Jylland. Jeg kan vide, hvad de egentlig kalder os på Fyn. Nå. Undskyld, sidspark, eller sådan, ja, jeg tager lige en tår af min aftente. Det kan jeg godt lide. Ja. Jeg synes, at der er mange ting at sige, men igen, så skal videoen heller ikke blive alt for lang. Jeg har valgt at oprette den her kanal for at skabe debat, diskussion og åbne op for at kunne informere og give noget indsigt på, hvor svært det kan være at leve med psykisk sårbarhed. Om du slås med det ene, eller om du slås med det andet, eller om du slås med flere ting på én gang, hvilket jeg gør. Jeg er faktisk ikke i tvivl om det, men jeg vil vente lidt med sådan at afsløre det, fordi at jeg er under udredning, og jeg har været så heldig, så jeg faktisk kun skulle vente 3 måneder, og fordi at jeg har en sundhedsforsikring, så kunne jeg tale med en anden en i mellemtiden. Først en psykolog, der jeg gik ned med stress og depression i november sidste år, 2023, efter en meget lang, sej kamp, stædighed, stolthed, maskering, troen på, at jeg kunne alt det, som alle andre kan, men en selvaccept og en større forståelse, som jeg sådan er ved at få nu, og altså sådan igen det her med, at jeg kan faktisk ikke, selvom at jeg gerne vil,
Og det er mega fucking frustrerende, og ja, beklager. Men det her indhold, det er vist heller ikke lavet til børn kan se det, så jeg kan vist godt få lov til at bande, fordi at, det har jeg brug for, kan jeg mærke. Og jeg gør virkelig de her ting, som jeg har brug for nu. Det gjorde jeg ikke før. Så ja, jeg tror, det var det for mig i dag. Jeg kan mærke, at jeg kan fortælle lidt videre en anden dag. Så jeg har sådan lidt gået sådan og tænkt på, at jeg vil lægge en ugenlig video op, og det kan også godt være, at jeg lægger nogle flere op. Det er igen det der med tiden, og ja, og tidsfornemmelse i virkeligheden også. Nå, nu er det onsdag igen, agtigt. Ja. Men ja, tak fordi, at du så den her video, og del den meget gerne med nogen, du tænker kunne bruge det her. Og ja, så ser jeg frem til at se jer igen, og så må I have det godt så længe. Hej hej.